Hos Skala Hi-Fi i Aarhus går man op i god lyd. Gutterne bag firmaet har mere end 30 års erfaring med lyd. Lyt til Ole, der får lyd helt ned på jorden og ind i din stue. Jamen en interessant ting det er, at vi ofte i det daglige oplever, at der kommer kunder ind, som ikke tror, at de kan høre forskel på kvaliteten af musiksystemer. Men det kan vi altså alle sammen. Vi har en fantastisk hørelse til at registrere de her forskelle. Så man skal egentlig bare sætte sig ned i en sofa, slå ørerne ud, høre lidt musik, og så skal man mærke efter på sig selv, om man bliver begejstret for det, man hører. Og når vi i det daglige begynder at vise forskel på forskellige musiksystemer, så kan alle høre den her forskel. Og også vurdere, at et bedre lydende system, jamen det må jo godt koste lidt flere penge, fordi det giver os noget mere. Det er simpelthen sjovere, vi bliver involveret i musikken, og det virker engagerende. Og så kan vi slet ikke lade være at bevæge os til det. Vi sidder måske og trummer med fingrene, eller vi vipper med fødderne i takt til musikken, fordi det er bare sjovt at høre musik, når man så kan få lov at høre det i en rigtig god kvalitet. Jamen når vi så skal vurdere kvaliteten af musiksystemet, så kan man sige, så kan man godt være lidt i tvivl om, hvordan gør vi egentlig det. Men for os at se, så er der en meget enkel metode, som vi alle sammen kan bruge. Det er, hvis vi prøver at vælge tre forskellige stykker musik med noget forskellige engagement, noget forskellige stemning og forskellig energi, så det system i prisklassen, der viser os den tydeligste forskel på de her tre stykker musik, jamen det er faktisk det bedste musiksystem. Og det er det, fordi vi vil gerne have det, der er på pladen. Det er derfor, vi har købt den. Kunstnerne har brugt lang tid på at producere det her, tænkt over, hvordan det skal være. Så det system, som så kan gengive det præcis, som det er, jamen det er fri for farvning, som ofte bliver lagt på i en højtaler eller noget elektronik, som siger, det kan lægge noget ekstra bas på eller noget. Men det er vi reelt ikke interesseret i, fordi hvis vi får ekstra bas på den ene plade, så gør vi også på den anden, og vi gør også på den tredje. Og så kan vi ikke rigtig fornemme forskelligheden på pladerne. Et andet problem kan være, at kvaliteten simpelthen ikke er god nok på et anlæg, så det evner ikke at vise alle detaljerne i musikken, og så får vi heller ikke den samme forskellighed på de her tre plader. Så det er en rigtig god måde at gøre det på, et rigtig godt værktøj at tage med, at sige, at jeg vil gerne høre tre forskellige stykker musik, og det, som så viser den tydeligste forskel på de her tre plader, det er det bedste. Noget af det, vi gerne vil her i butikken, det er at sørge for, at når man lytter på et stykke musik herinde, eller lytter på et anlæg, så skal man også kunne få en fornemmelse af, hvordan kommer det egentlig til at lyde hjemme i ens egen stue. Så vi har indrettet vores lytterum som små stuer med den samme akustik, som vi typisk har derhjemme. Og så kører vi med noget, vi kalder single speaker demo. Det vil sige, at inde i det her lytterum, hvor vi sidder og lytter på musikken, jamen der har vi faktisk kun et sæt højtalere. Det er ikke normalt i en hi-fi-butik. Normalt det er, at man har en hel væg fuld af højtalere, og så kan man skifte rundt imellem dem. Men udfordringen i det er, at de spiller alle sammen med. Altså de er med til at farve lyden fra den, vi spiller på. Også selvom de ikke er koblet til, fordi passivt, så står membranerne simpelthen og flytter luft derinde. Så når vi kører single speaker demo, så har vi kun det ene sæt højtalere, som vi skal vurdere kvaliteten af. Og det betyder også, at vi tilegner os i hvert fald den lydkvalitet og den akustik, der er hjemme i stuen.